Velkommen tilbage til nyhederne. For nogle få dage siden dræbte Omar Martin en masse mennesker på en homoseksuel natklub i Orlando, Florida. Vi havde en journalist ude ved natklubben, da politiet ankom, og det så sådan her ud. Jeg står nu her foran natklubben Pulse i Orlando, Florida. Situationen ser ikke for godt ud her. Der er 49, som er omkommet, og der er 53, som er såret. Politiet har nu dræbt den skyldige Omar Martin, der står bag. Vores vært derude, som hedder Sommer, for at interviewe Oliver, som kommer fra LGBT i Danmark. Han er frivillig, og nu vil hun spørge ham om nogle spørgsmål. Kan du kort forklare, hvad LGBT i Danmark er, og hvad de laver? LGBT i Danmark er en lobbyorganisation, som tager sig af alle mulige LGBT-relaterede ting. Lovgivningsmæssigt, samfundsmæssigt. De gør bare opmærksom på problemet. Hvad tænker du om skyderiet den anden dag på den homoseksuelle natklub i Florida? Det er slemt, men jeg synes faktisk det værste er, at jeg forventer, at det bliver misbrugt politisk. Altså det første Donald Trump har sagt, er, at muslimerne skal lukkes ud af landet. Det er den allerførste reaktion, og jeg forventer mange flere reaktioner af den slags. Hvad synes du om, at transseksualitet står som en sygdomsbaseret lidelse? Det er forkert. Altså, de har sygdomme og lidelse som alle andre, men når du er en transfyr, så skal du ikke have en diagnose, som siger, at du er trans. Du skal have en diagnose, at du mangler mandlige kønshormoner, og du bliver behandlet for det, fordi du ikke har testikler, så har du brug for hormoner, og så får du hormoner. Så skal din diagnose være, at du har fundet på systemet. Nu er du frivillig. Hvorfor valgte du at blive frivillig? Hvorfor ikke? Altså, jeg synes bare, det er værd at kæmpe for det. Der er masser af arbejde, der skal laves, og jeg synes bare, det er noget, jeg har forstand på. Altså, jeg kan hjælpe med. Hvad arbejder du mest med som frivillig? Jeg deltager i alle mulige queer-feministiske debatter. Hvordan kan man være med til at formindske diskrimination fremadrettet? Kan man simpelthen være at sige noget, når man hører bøsse af sådan noget, bliver som skældsord. Det er brugt som skældsord, eller ved at være opmærksom på, at man ikke snakker om LGBT-personer, men at du egentlig kan gå ud fra, at der er LGBT-personer, der bliver venner. Det er ikke de andre, det er en af os. Det er så du måske ikke endnu. Men de kommer til at sprede ud af mange stykker. Altså i min gruppe, vi var 8-9 stykker i skole, tror jeg på kursen. Det ved vi nu, dengang vidste vi det ikke. Og sådan er det også.